Det er dagen for uddeling af Møgenchel-prisen. I alt 8 personer er blevet nomineret, og 900 borgere har stemt på de 8. Så det bliver spændende at se, hvem der vinder. Det er nogen, der fortjener alle sammen at vinde, men der kan jo kun være en vinder. Silje Gjersted Engelhardt er indstillet af Sigrid Bagge med den begrundelse, at hun har været i gang med at oprette et ungdomshus på Møen. Og 18-årige Silje gør et kæmpe stykke arbejde for at oprette dette hus til unge mennesker på Møen, og der er intet, der holder hende tilbage. Hun er en dreven ung kvinde, skriver Siri, men også rar og arbejdsom. Hun er en af de bærende kræfter for det, at dette hus kommer op at stå, og derfor skal hun nomineres. Silje, tillykke med indstillingen. Fortæl lige lidt om det der ungdomshus. Ja, altså det vi jo kæmper rigtig meget for, det er at skabe et levehus for de unge her på Møn. Fordi at, vi mangler rigtig meget et sted, hvor vi kan være unge med hinanden. Og så det vi ligesom arbejder rigtig meget på, det er ligesom at få integreret de unge helt ind i det hele. Helt i starten af processen, også hele vejen igennem processen. Så det ligesom bliver ungestyret på den måde, at det hele ligesom kommer ned for os unge. Og de er med til at definere, hvad skal det rumme, hvad skal det være, hvilke arrangementer skal der foregå dernede osv. Og så er det rigtig meget det her med, at det skal være et sted, der dækker rigtig mange kreative interesser. Med noget, man kan gå ud og skrue lidt på en cykel, man kan lave noget lær, man kan male, musik osv. Så man ligesom får ramt rigtig mange interessefelter. Man som ung kan komme ind og møde ligesindede eller skabe nye venskaber på tværs af skoler og alt det, som der nu er hernede, for det kan godt være lidt låst. Så det er ligesom en måde, vi ønsker at skabe rum for det. Ja. Og er det et hus, der eksisterer? Det er et hus, der er stadig i gang med at skulle blive skabt og skulle finde lokation til. Ja. Ja, så det er stadigvæk i gang med at skulle finde stedet. Ja. Ja. Held og lykke med det, og vi krydser fingre for, at du får... Jeg krydser fingre for jer alle sammen, tak, men der er jo kun én pris. Ja, det er der. Tak fordi du kom. Uffe Thorndahl er indstillet af Marianne Toftum med begrundelsen, at han kæmper utrætteligt for nærdemokratiet og hjælper borgere, der er kommet i klemme i systemet. Og påpeger med skarpe øjne de ulovligheder og forsømmelser, den offentlige forvaltning står bag. Hvilken ildhu, skriver Marianne Toftum. Uffe, tillykke med nomineringen. Kan du ikke fortælle en lille smule om, hvorfor du tror, at du blev nomineret? Jeg på mine meget gamle dage er blevet forundret over at se, hvordan almindelige og mindre ressourcestærke borgere bliver behandlet her i landet, og jo også i høj grad her i Vordingborg Kommune. Bare nævne et eksempel. Jeg blev for et par år siden kontaktet af en familie her på Møn, som oplyste, at de lige pludselig havde været udsat for, at kommunen kom kørende med nogle arbejdskøretøjer på deres ejendom, uvarslet. Og så gik de i gang med, det er sådan en gammel manuel brønd, som der er en del af her på Møn. Og den gik kommunen så i gang med at skære i stykker, og den fjernede de og smed op på bilen. Der gik så noget tid, og så kontaktede de mig. Så bad jeg om aktindsigt, fik materialet, og jeg kunne så se, at dokumentationen af kommunen i sin interne ordre og ekspedition af sagen havde skrevet, at brønden stod på kommunens grund, og brønden tilhørte kommunen. Det var direkte lov og løgn. Så jeg henvendte mig til kommunen og sagde, det her går ikke, det må I rette op på med det samme. To dage efter, så kom kommunen, fyldte brønden op, og 5 meter dyb, monterede et nyt dæksel, som var sikkert, og så satte de så en helt fin ny brønd op, som de så har været glade for siden. Og selve brønden betød meget for dem symbol, fordi det var det sted i den del af Møen, hvor borgerne, når det virkelig var i gamle dage, når det virkelig var tørt, kom ned
og hentede vand fra den her 5 meter dybe brønd. En anden sag, som er aktuel, det er Scandux-byggeriet nede i Clinton Havn, hvor kommunen, kommunalbestyrelsen, i enighed den 28. april i år besluttede, at den pågældende ejendom, gamle Søbad, skulle udvikles til en grøn parkeringsplads, skulle ligge en lille strandkiosk med et par grillpladser, og så skulle der åbnes op med lidt passage ned til stranden i respekt for den bestående bebyggelse og de bevaringsværdige træer. Det blæste kommunens embedsmænd fuldstændig på og lavede en helt anden beslutning, så de får det her byggeri med de her meget store 8 huse, der nede til 4,5 millioner, eller hvad nu kommer til at koste. Og det er jo også for mig helt fantastisk. Jeg har været medlem af kommunalbestyrelser i 36 år. Jeg har aldrig nogensinde før oplevet, at en kommunalbestyrelse har vedtaget noget her i det her tilfælde i Hilstemiet, og så har forvaltningen et par måneder senere lavet fuldstændig om på det. Det har jeg også oplevet før. Jamen det er jo godt at have sådan en mand som dig lokalt, der kan tage sagerne op. Jamen jeg gør det så længe jeg kan, og min kone siger, at jeg skal blive ved til at blive 90, så det bestræber mig på at leve op til. Tak skal du have. Winnie Juliane Ludvigsen er indstillet af Camilla Bøgil, som var hendes chef på House of Møn for nogle år siden. Og hun begrunder det med, at Winnie og hendes samarbejde startede ved opbygningen af House of Møn. Winnie gik altid forrest i indsatsen fra Møn-supporterne og andre frivillige, der også ydede et kæmpe arbejde. Winnies indsats endte med en fast ansættelse. Winnie er der altid i alle sammenhængen, når det gælder om at få et arrangement på benene, om det er tirsdagsmarked, farmors sommerhave, folkemøde Møn eller hvad det nu er. Altid parat, hjælpsom og flittig på sin stille og beskedne måde, der fortjener at komme frem i lyset og blive påskønnet. Winnie, du fik meget ros af Camilla, og du er jo, som jeg ved, en ildsjæl, som går ind i rigtig mange ting. Hvor får du energien og interessen fra? Jeg synes, det er rigtig dejligt at hjælpe til, når der er nogle større eller mindre arrangementer, og opleve den glæde, der er, når folk de kommer. Om det er så at sætte bord og stol op, eller rydde op igen. Det giver sådan en fantastisk sammenhold med os, der er der. Og der er altid stor gensynsglæde, når vi mødes. Og det synes jeg, det er en virkelig varm oplevelse. Så det er i hvert fald en af grundene til, at jeg synes, det er skægt at være med. Og hvad er du i gang med lige nu? Lige nu der arbejder jeg herude i Mønhallerne og har været herude i en lille måneds tid. Og der er jeg rigtig glad for at være ansat. Der er meget aktivitet. Ja, men der sker jo noget hele tiden. Der er ikke en dag, der er ens. Der er virkelig run på. Og så er det jo nogle rigtig, rigtig rare kollegaer, der er herude. Der er mange mænd, og det giver en anden stemning, så der er meget gas med hinanden på en god måde. Jamen, jeg vil sige held og lykke med prisen, og nu jo, må vi jo se, hvad der sker. Ja, det ved man aldrig. Nej. Søren Ishøj er indstillet af Thomas Jensen med den begrundelse, at Søren har lavet et stærkt og vedholdende arbejde med Dark Sky Diamonds. Han var en af de drivende kræfter i den spæde start, og har efterfølgende stået som et stærkt omdrejningspunkt, trods skiftende trænere og nogle utaknemmelige halvtider. Alligevel har Dark Sky Diamonds i dag et stort hold, og også netop udvidet med et ungdomshold for de yngste piger og drenge fra 9 til 14 år. Lise Bille Rasmussen er indstillet af Carina Foss med den begrundelse, at Lise er en vaskeægte mønsjæl. Om der mangler folk til affaldsindsamling, frivillige bogholderi i House of Møn, frivillige mønsupporters, den lokale kræftens bekæmpelse eller noget helt andet, så er Lise altid på pletten. Lise er altid klar, når der er brug for ekstra hænder. Hun er en helt almindelig borger, som vi tit glemmer, når der uddeles priser. Det behøver ikke altid at være nogen, som er noget ved musikken, eller tror, de er. Ja, Lise, Carina, som har indstillet dig, siger, at man behøver ikke være noget med musikken. Nej.
Så det er du ikke, men du er en ildsjæl. Ja, jeg er ikke noget med musikken, men jeg er, hvad det hedder, frivillig inden for flere forskellige områder. Blandt andet er Møn supporter. Det er også der hjælper Handelsdansforeningen blandt andet, når de har nogle arrangementer. Med at stille bord og stole op og telte og pille ned igen og sælge fadøl. Så er jeg også frivillig nede i Havs og Møn. Og der gjorde vi jo det fra starten, at vi sådan lige fik pejlet os ind på de områder, som passede bedst til vores profession. Så jeg sidder faktisk over den regnskab dernede. Betaler regninger og får bogført det, der er. Og så, hvad er jeg mere med i? Så er jeg en del med i Kræftens Bekæmpelses arbejde. Og hernede på Møen, der betyder det så, at jeg en gang om året arrangerer landsindsamlingen, hvor jeg skal have aktiveret en 45-50 mennesker. Og det plejer at gå meget godt. Så holder vi Lyserød Lørdag, og jeg er involveret i Stafet for Livet, også hernede på Møen. Og det er jeg sådan set også i Vordingborg. Og jeg er med i Lokalforeningen i Kræftens Bekæmpelse, men det dækker hele Vordingborg Kommune. Nu bliver det jo spændende. Ja. I 8 indstillet, ja, så vi må se, hvad der sker. Det må vi, og jeg snakker sådan ligesom lidt ligesom Michael Laudrup. Jeg siger, der er jo ikke nogen, der er vigtigere end andre. Nej. Det er vigtigt det hele, så er det lige meget, hvad man laver. Ikke? Ja. Så jeg glæder mig til det, og jeg er i hvert fald stolt over at blive indstillet. Det er da rigtig fint. Ja, og det der med at gøre et stykke frivilligt arbejde, det giver jo også mig noget. Altså, hvad skulle man lave som pensionist, hvis ikke man skulle involvere sig i nogle ting? Så jeg er tilfreds med det, jeg har, og jeg er glad for at være indstillet. Ja. Ole Eskling er indstillet af Jesper Blomberg med den begrundelse, at Ole er ganske enkelt passioneret mønbo. En ægte indfødt, der med respekt for borgerne og naturen kæmper for, at Møn overlever som samfund og som ikon. Bente Ravn er indstillet af Sina Maria Nielsen med begrundelsen, at Bente er meget elsket i det lokale og på Møn, og hun er aktiv på mange måder. Det seneste, hun har igangsat, er det fleksible netværk. Netværket for alle mænd og kvinder mellem 18 og 88 år. Hun har arrangeret cafémøder i Mønshallerne, det første med over 40 deltagere. Bente, fortæl lidt om det der fleksible netværk, som er en af grundene til, at du er blevet indstillet til Mønshjælprisen. Ja, det fleksible netværk er et netværk, hvor vi mødes. Alle er velkomne af voksne mennesker. Jeg skrev fra 18 til 88, men alle er i og for sig velkomne. Tanken er, at jeg danner rammerne, samler folk. Første gang var vi 40, 30 kvinder og 10 mænd. Så er der oplæg til, hvilket netværk kan man tænke sig. Og det er lige fra læsegrupper til at lave mad sammen og spise, til vandregrupper, til rejse sammen og gå i teater sammen. Alt er muligt. Jeg skaber rammerne, og så skal man selv køre videre med netværkene. Især læsegrupperne kommer rigtig godt fra start. De er 10 allerede nu og har valgt bøger. Og det andet, det er et socialt netværk, hvor de mødes til forskellige ting. Det er 4 kvinder, hvor der lige er kommet 2 nye med. Okay. De mødes også til hygge rent privat. Det er jo fantastisk. Sikke mange ting, der sker på Møn. Der sker rigtig mange ting. Det er en fornøjelse at være her. Ja, og der er rigtig mange aktive folk. Det er det, nemlig. Jeg kommer også lige hjem fra møde over på Rødkild Teaterhøjskole, så der sker mange ting. Ja. Ja. Dejligt. Men held og lykke med det. Tak. Det siger jeg til alle. Tak skal du have. Ja. Thomas Kajnø Jensen er indstillet af Hans Jørgens Føns Jørgensen med begrundelsen, at Thomas har udført et ekstraordinært stykke arbejde med hans firma Bogcards, hvor han sigter på sjov indlæring for unge, udviklet i samarbejde med DTU. Han har tillige omformet Bogcards brændstofmotor til en elmotor og arbejder for en grøn forlystelse til Møn, som desværre har en smule vanskeligheder. Fortæl lige lidt om det der Bogcard, fordi vi har læst i ugebladet om alle de der besværligheder, der er. Men hvad er selve ideen med det? Altså, Bogcard er jo en virksomhed, som bygger en offroad go-kart. Og den bruger rigtig mange skoler og institutioner til at inspirere unge i retning af job og uddannelse. Det er ligesom det, der er vores primære funktion i virksomheden. Og så har vi lavet et projekt her på Møn, og hvor vi vil lave en sådan naturbane, hvor at turisterne kan køre og få lov til at få en sjov tur, når de er her alligevel. Og så
De penge, som de betaler for det, vil vi så bruge til at lave nogle skoleforløb for de lokale skoler og institutioner, hvor de unge mennesker kan komme ud og blive inspireret i retning af job og uddannelse. Og det er jo hovedsageligt erhvervsuddannelserne, som vi sådan ligesom kan inspirere dem i retning af. Men det er ministeriet, som siger nej? Ja, altså vi har sådan set haft et rigtig godt samarbejde med Vordingborg Kommune hele vejen igennem. Og de har lavet et grundigt forarbejde og har også fået opbakning fra de fleste af de styrelser, som man skal tale med. Det er for eksempel Kystdirektoratet og andre styrelser. Og vi har tilpasset projektet, sådan, så det lever op til alle regler og krav. Så er der så der er sådan en funktion, hvor at indrigs- og boligministeren, han skal sidde og holde øje med alle projekter, der bliver givet tilladelse til, og varetage nationale interesser. Og han har anlagt, styrelsen har, planstyrelsen, som det jo er, har anlagt en meget sådan restriktiv fortolkning af bestemmelserne om kystnærhed. Lad os se, hvad der sker i aften, og held og lykke med det. Jo, tak skal du have. Og tak, fordi du kom. Tak. Jeg vil bare lige sige, at til dem, der er inde i Flexhallen, som gerne vil overvære uddelingen af Mønsjælprisen, så er det lige om et øjeblik, det sker. Så I er meget velkomne til at liste jer herud og være med, når vi skal have vores Mønsjæl. Og det var jo en pris, vi fandt på i 2018. Og det gjorde vi, fordi der var jubilæum, 250 års jubilæum i sted. Og så synes vi, at det kunne være en god idé at fejre, at der er nogle mennesker på Møn, som sætter gang i ting og holder fast og holder ved. Og derfor indstiftede vi den pris, og den er så blevet uddelt to gange, og sidste år holdt den jo en pause af en god grund, men nu er den altså tilbage igen. Og den er simpelthen for at hedre, at Møn har nogle skønne sjæle, som gør noget godt for Møn og for andre. Og nu skal jeg ikke sige så meget. Jeg vil give ordet videre til vores borgmester, Michael Smed. Vil du komme herop? Ja, tusind tak for det, Elie Køber, og tusind tak fordi jeg får lov til at være en del af kåringen af Mønsjælprisen. I aften står vi i en historisk kulisse. Vi står over for 8 ildsjæle her på Møn. Det er 110 års fødselsdag, eller 111 års fødselsdag, vi i dag skal fejre sammen. Der er 8 personer, der på forskellige vis gør og har gjort noget særligt eller helt ekstraordinært for andre mennesker og livet på vores fælles by. Ligesom også lokale politikere kan man sige, at de har været ude i en valgkamp i de seneste uger, og det er jo uden at drage nogle paralleller om indhold i det. Der er en kæmpe forskel nemlig. Jeg synes, at alle 8, der er nomineret, har vundet på forhånd. På hver jeres måde, der brænder I særligt for livet her på Møn, og for at gøre en forskel for øens borgere, og for de mange gæster, der besøger os hver evig eneste år. I gør det på forskellige måder. Nogle gør mere væsen af sig end andre, og der er stor forskellighed. Og den er det gode til at rumme her på Møn. Hver især og til sammen er I et flot felt i aften. Det kendetegner ildsjæle, at de tænker nye tanker, udvikler nye idéer, og de får tingene til at ske, og de går op i deres medmennesker, og at de brænder for lidt ekstra end andre mennesker, fordi de tror på. Det er derfor, I lyser op her på øen. Selvom vi selvfølgelig også er glade for Dark Sky, det er nok fordi, at I er stjernerne. Sådan var det også, da stålsatte møgboere i flok lavede forarbejdet, og for 50 år siden murede grundstenene til Møntallet, som er her lige bagved. Og det samme med svømmehallen for 40 plus et år siden. Flere af jer er heldigvis til stede i aften, og vi kan kun være taknemmelige. Det var en kæmpe stor indsats, som vi alle sammen i det daglige drager nytte af i dag. At vi så står her i dag med 3 haller fyldt med idræt, liv og spændende planer, kan lade sig gøre, fordi der var en særlig, der brændte og et utroligt stærkt sammenhold, dengang hallerne blev skabt. Det kan vi alle på Møn være stolte af i dag, og glade for, og takke de mange ildsjæle, der fik det til at ske. Den ild, der brænder, kendetegner også de 8 nominerede her i aften.
De dækker til sammen en bred vifte af initiativrigdom, som beriger deres omgivelser. Som borgmester møder jeg rundt omkring i kommunen disse ildsjæle, som gør en helt særlig indsats. Det kan være inden for kultur, for sport, inden for det sociale område, inden for turisme, inden for iværksætteri. Det kan være ved naturen som pejlemærke. Dem, der gør noget ekstra aktivt og gør vores lille hjørne af verden lidt større og bedre at leve i. Der er måske særligt mange her på Møn. Det kan vi jo spørge os selv om. I 8 er i hvert fald på hver jeres måde med til at gøre det lidt mere attraktivt at bo og leve her. I er alle gode bud på livsnerven og indbegrebet af, hvad en Møn-sjæl skal være. Jeg vil gerne udtrykke min største respekt for alle de kræfter, der fik skaffet midlerne og bygget Moana Møntallerne, og udtrykke min respekt for de 8 nominerede i dag. Uden jer ville Møn være lidt fattigere, både fysisk og i ånden. Og jeg synes, vi skal give jer alle sammen en hånd. Tak. Og så skal vi jo lukke spændingen lidt for, hvem de her 8 nominerede er. Og derfor så vil jeg jo invitere dig, Britt Skovgaard, formand for Moana Møntallerne, herop og fortælle os lidt om de nominerede, og måske også afsløre, hvem pokker, der har vundet. Værsgo. Mange tak, Michael. I Moana Møntallerne bruger vi mottoet, vi bevæger os i balance, bedre i balance, skridt for skridt, fordi hver skridt tæller. Vi bygger videre på de stolte traditioner og fællesskabet omkring Møntallerne, med rødderne dybt plantet på Møn over 50 år tilbage. Hver dag står vi op for at skabe rum for fællesskaber med plads til alle. Derfor fejrer vi også årets Møntjæl, som gør noget helt særligt for Møn. Vi har modtaget imponerende 900 stemmer på kandidaterne, og det kan kaldes en pæn stemmedeltagelse i en lokal folkeafstemning. Så I må gøre indtryk ude omkring på øen, jer der er nomineret. Møbeboerne kan se, at jeres skridt tæller. Nu vil jeg nævne de 8 nominerede, og jeg vil gerne bede jer om, når jeg nævner jeres navn, at I kommer herop på trappen, der står ude på siden, så folk kan se, hvem I er. Første nomineret er Billy Juliane Ludvigsen. Billy, der har lagt en stor indsats i Havset Møn, Folkebed Møn og Farmors Have og meget, meget mere. Den anden nomineret er Thomas Kajnø Jensen. Thomas er nomineret for hans værk iværksætterarbejde og visioner ved Bogkart-projektet. Tredje nomineret er Søren Ishøj. Søren, der var en drivende kraft og nu stærkt omdrejningspunkt i basketballklubben Dark Sky Diamonds. Fjerde nomineret er Bente Ravn. Bente, der er utrætteligt, sætter mange aktiviteter i gang og bringer mennesker sammen. Senest det fleksible netværk her i Møntal. Så er der Ole Eskild. Ole er en indfødt, der med afsæt i Camp Møntslip skaber og giver mange oplevelser i naturen til øens gæster. Silje Gjelsted Engelhardt. Særligt ungdomshus i Stege på de unges præmisser. Lise Bille Rasmussen. Lise, der altid er klar, når der er brug for ekstra hænder, og har været med i så mange forskellige sammenhænge, at det vil tage lang tid at nævne dem alle her. Uffe Tordal. Og hjælpe andre borgere, som er kommet i klemme. Alle sammen gør på hver deres måde en særlig indsats for andre mennesker og livet, som leves på Møn. Jeg burde alle have en pris, fordi I har hjertet og sjælen med jer på Møn. Alene det at blive nomineret viser, at I har noget særligt at byde på.
I har alle fået jeres del af de 900 stemmer, og det har været tæt løb. Skal vi ikke lige give dem alle sammen en? Og det er der også i aften. Gaven, som vinderen får, er doneret af, fristes jeg til at sige, tre andre lokale ildsjæle. Line Evers Chokolade, GOD Stege og Ejler Møn Spirits. Om lidt skal diplomet op og hænge på halvvæggen ved siden af Sascha Bendix og Leif Rasmussen, som jo er de tidligere vinder af Møntjæleprisen. Og en af de nominerede stak alligevel lidt af fra de andre, selvom det var tæt. Om det skyldes det mange år i virke, kan vi kun gisne om. Men de aftryk, som vedkommende har sat i landskabet, står ganske tydeligt. Årets modtager af Møntjæleprisen er Ole Esling. Ole Esklings betydning for Møn rækker vidt. Og det er jo flotte ord, der er skrevet her. Der er skrevet meget mere. Ole har været Møns stemme i mange, mange år. Også længe før, at Møn kom på agendaen andre steder. Og en tredje skriver, hvis Ole Esklings endnu ikke har modtaget denne fornemme pris, er det på høje tid. Ole arbejder bogstaveligt talt i døgndrift med branden og vise og elske Møn for gæster, beboere og nydere af øen. Dyr som mennesker. Ole er hjertevarm og eventyrlysten og er elsket af unge som gamle og fortjener om nogen anerkendelsen af kåringen til årets Møntjæle. Det kan vel dårligt siges meget tydeligere. Tusind tak. Endnu en gang stort tillykke, Ole. Og så vil jeg høre, om du har noget at sige. Jeg takker på alle Møns gæster og os, der bor her, vegne, at jeg er blevet nomineret, og jeg faktisk står og har vundet prisen. Der er en, jeg tænker tilbage på, som ikke er her mere, som har været en utrolig vigtig person i alt, hvad vi har lavet, der har skabt, at vi faktisk er skridt foran mange andre destinationer, kommuner, hvis vi tænker fremad, hvor vi er på vej hen til at skabe øen som et vidunderligt sted at bo, for os, der bor her, for os, der gerne vil have nye gæster hertil, og for dem, der vi kan kalde landlægger, der har sommerhuser. Og det er en person, som jeg beundrer rigtig meget, har beundret, og det er Lette Tændberg. Hun er her desværre ikke mere. Hun har skabt grundlaget for os, der hun kunne rumme både jeg og Niels Nator, os, der har kæmpet i 15 år for det. Hun kunne rumme og bære det ind i den politiske verden og har samlet det. Så jeg synes faktisk, at jeg har behov for at give en stor tanke til Wolfgang, men virkelig en tak til Annette Tændberg, som desværre ikke er her mere for det arbejde, at kunne rumme og skabe det forspring, vi er nu. Og det er faktisk vigtigt for mig, også som jeg har skrevet, at jeg føler ikke, at jeg personligt får skulderklap. Vi er mange, der får skulderklap på Møn, der har gjort, at vi står, hvor vi gør nu, og nu skal vi have arbejdstøjet på for at skabe den bedste ø i Vordingborg Kommune, og sørge for at tænke fremad hen imod, at der kommer en tunnel under fingeren Bælt. Vi har alle muligheder, og men jeg alt er lige, så siger jeg bare tak for, at der er blevet stemt på mig, og lad os komme i arbejdstøjet og komme fremad og skabe den bedste ø, man næsten kan forestille sig hele det her land. Tak for prisen.